Godmorgen og velkommen til SED i morgen. Vi vil lægge ud med vores breaking news. Ja, vi har været så heldige at få KD's regissør med herinde i studiet. Hej med jer. Hej. Vi tænkte på, hvorfor er det, I har fået ændret navn? Det er fordi, at før det synes jeg ikke, vi blev taget særligt seriøst. Nej, vi blev gjort til grin med og mobbet. Ja. Uanset hvor vi kom hen. Ja. Det kan jeg jo ikke forstå. Det lyder skrækkeligt. Det var skrækkeligt. Det var ikke nemt. Hvad ligger der i ordet regissør? Der ligger det i ordet, at vi har magt. Vi bestemmer over folk. Ja, men I bliver også selv bestemt over. Nej, det gør vi Nej, ikke. det er det, folk tror, vi bliver bestemt over. Folk tror, at KD bestemmer os, men vi bestemmer faktisk lidt over KD. Okay, skal vi sige det så? Ja, det gør vi. Hvad går I rundt og laver? Jamen, Vi prøver at sætte KD i arbejde, Ja. men det har ikke været så nemt. Nej. Så det er derfor vi sagde, at jeg bare går rundt og tog med en hel masse papirer. Ja. Ja. Og så har vi også ved at lave lidt skemaer over, hvordan musicalen, eller hvordan det skal foregå, når vi skal til at lave det hele. Hvordan sceneskift, og hvem der skal stå for hvad og sådan. Det er super. Ja, vi siger tak til jer. Hvad så lidt? Ja, og så går vi videre til vejret. Jakob, vi skal få dig til at trække fra. Ja, det ser ud til at blive godt vejr igen i dag. Nå, vi går videre til menuen. Til forret skal vi have hjemmerøget andemørbræd anrettet med balsamico, glans og hertil brumbærkompot. Til hovedret skal vi have helstegt barbecue, marineret oksemørbræd, serveret med rødvins svampesauce. Og til dessert skal vi have hjemmelavet vanilje marcipan. Undskyld. Ja, hvad så? Okay. Jeg får lige at vide, at vi skal have pizza, men det er fint nok også. Den er tændt. Og nu stiller vi om til vores stjernereporter, Jakob Madsen. Nu vil vi så gå ind i hallen og se, hvad der foregår. Hvad laver du så i den her uge? Jeg laver lidt lyd. Hvad har I lavet i dag? Også lyd. Hvad skal I lave i morgen? Lyd. Hvem er chefeleven for lyd? Det er Anders. Så det er faktisk sammen, vi skal snakke med. Ja. Okay, så snakker vi med. Chefeleven for lyd vil ikke udtale sig om, hvad det er, de laver. Så vi nøjes bare med at filme, hvad det er, de laver. Jeg kan ikke tage det her. Nu starter vi. Markus, er du sikker på, at du ikke skal være skuespiller, når du kan grine så meget falsk? Det kunne da godt være, man skulle overveje det. Men vi er jo ligesom ved at være lidt langt henne i ugens program. Ja, det er jo allerede tirsdag. Yes! Må vi ikke lige høre en prøve på det der grin igen? Ej! Tak, Markus. Vi vil nu gå ind og afsløre 2 lydmænd, som ikke laver noget som helst. Er du ikke på lyd? Jo. Hvad laver du så lige nu? Jeg sidder og finder lydeffekter til musicalen. Må vi se? Det må det gerne. Han skal ind og se Blue Mountain. Fuck. Ja, vi sidder så her med Røde Simon. Hej, Simon. Hvad har du laver? Jeg sætter stik sammen. Ja, kan du forklare, hvad det er for stik der? Ja, det er stikket til hallen. Okay, kan du prøve at vise, hvad den gør? Ja, det skal være godt. Er du klar? Ja. Du skal godt nok mørkt der. Ej, Simon, prøv at tage den igen. Altid. Ja. Ja, det er... Vi siger tak herfra. Yes! Og videre til dagens udsigt.
Hvad fanden? Der er den. Ja, vi tager af herfra, og til sidst har vi spurgt pigerne. Synes du, der er mange flotte drenge på SE? Nej. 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 Ja!